laver du? Jeg studerer botanik. Er det et langt studium? Ja, for mig er det. Skål. Hvor længe bliver du hjemme? 3 måneder. Hun skal i dok. Det er vi for meget ked af alle sammen, for hvad nytter det, at besætningen er oplagt? Hvis skibet også er det. Hvor bor du henne, når du er hjemme? Jeg bor hos Irene. Jeg er bange for, at det sker nu. Så kan du bo hos mig. Det der er i orden. Hvad skal du så lave de 3 måneder? Det er kok. Kok, det er mit fag, ikke? Ligeså vel som dit fag er buta. Okay, flamingos, ping pong. It's like it's open mic making love me tonight. Jeg engagerer dig som kok i 3 måneder. Yes, swingo, okay, come. Det er netop fordi, jeg studerer, da jeg har råd til det. Det var støj. Det gør ikke noget. Flæsket.